Hej, velkommen til Snivniverset. Jeg har lige 5 minutter her, inden jeg skal ind til stort salgsmøde. Og nogle af de ting, der har skabt noget succes i min forretning, det er, at jeg har nogle rigtig loyale og gode leverandører omkring mig. Og det er både på konsulentbasis, det er faste underleverandører i min drift, som er min primære indtægtskilde, men det er også alle de andre omkring min forretning, altså dem, der laver min hjemmeside, dem, der passer min telefon, dem, der leverer noget internet til mig, dem, der passer selve leverer min telefon, virker, og så videre hele vejen rundt. Og hvordan får man så en loyal, god leverandør? Når først underskriften er sat på en given aftale, så er man jo i gang med et samarbejde. Og samarbejdet, det er noget, begge parter skal være tilfreds med. Det er noget, jeg bruger meget, og så har jeg den idé om, at når jeg er en stor kunde i en given butik, og når jeg er en lille kunde i en given butik, f.eks. mit revisorhus, PVC, der er jeg en meget lille kunde. Hos mit telemarketingsfirma, der er jeg en rimelig stor kunde. Så jeg har sådan en fornemmelse af alle de steder, jeg er kunde, hvor stor en kunde er jeg for dem. Og det skal man have respekt for, fordi man skal ikke sidde og gamle med folk sådan levebrød og sådan noget. Det er ikke sådan, man skal behandle en leverandør i min verden. Så jeg har sådan en overordnet plan for, at jeg ved, hvordan jeg er i hvilke forretninger. Og derudover så bruger jeg tid og energi på at sætte mig ind i deres forretninger, sådan så at vi forhandler på nogle grundlag, hvor alle kan være tilfredse. Det her med at presse en betingelse igennem, som kun den ene part er tilfreds med, hvis det bliver for ensidigt, så vil den anden side med en dårlig smag i munden. Det, som reelt ender med, det er, at man får en leverandør, som ikke tjener penge på dig, synes, det er et dårligt samarbejde, og så bliver det arbejde, du har købt, sådan set også derefter. Det er udgangspunktet for langt de fleste. Sådan er det også hos mig. Jeg tillader så ikke at komme af den situation, jeg får sagt fra inden, men det er ikke alle, der har den erfaring at få sagt fra i tide. Og det her med at have en lojal leverandør, det gør, at du sådan set kan have paraderne lidt nede, når du skal eksekvere noget nyt, eller du skal sætte noget i gang på timeløn, eller du skal have en given ny opgave, hvor du skal bruge leverandørens loyalitet og ekspertise til at løse det her. Jeg har nogle helt konkrete tiltag at gøre i hvert år. Jeg sender altid et brev hvert år til leverandørerne. Jeg inviterer dem altid til en fest hvert år, hvor jeg nusser om dem og gør dem klart, at de er vigtige for min forretning. Generelt så ringer jeg til dem fra tid til anden og siger hej, hvordan går det? Ikke noget med at bare forhandle, men for at skabe nogle rammer, hvor at vi mødes og ser hinanden i øjnene på lige fod. Det har været med til at løfte rigtig meget fra Snevagten og fået os til et niveau, hvor vi i dag har det rigtig godt hele vejen rundt. Og det vil jeg fortsætte med. Det er min anbefaling til dig. Hvis du sidder og vinder hver en 5 øre, så er det her et område, man kan tage fat i og vinde rigtig, rigtig, rigtig meget. Så hvis du har nogle idéer eller inspiration, smid dem her i kommentarfeltet, så lad de andre følge med. Der er mange, der sidder og kigger med. Det var det for i dag. Vi ses.